velkommen til vloggen. Klokken den er snart 10, og vi skal mødes med Kendall nu nede i receptionen, så vil han køre mig til lufthavnen. Jeg kunne godt spise morgenmad her på hotellet, men jeg sov lige lidt længere, end jeg lige havde regnet med, så jeg snuser den. Vi hoppede lige ind i Lidl, så fik jeg lige en sædvanlig yoghurtdrink her. Jeg har yoghurt, Rettis, fint på den. Nu kører vi lidt rundt, det er virkelig dårligt vejr. Vi har virkelig været heldige de to sidste dage åbenbart med vejret. Det svinger meget herude på de ører her. Kendte han sagde, at vi kører bare lige rundt, og så kunne vi kigge lidt ind for bilen, og så hvis vi ikke gad ud i vejret. Nu kører vi bare rundt indtil vi skal tjekke ind på flyveren og mod Edinburgh. Det bliver nok ikke, vi skal starte ned på lufthavnen, så det bliver nok ikke så mange billeder herfra mere. Men hvis vi ser nogle episke billeder fra de to sidste dage, hvor jeg har været her på Orkneyøen her, så gå ind og så se de to sidste vlogs. Men se lige den her færdig først, okay? Nå, så blev jeg ikke snillet alligevel. Så er der sgu lige dronehands. Nu skal vi være der til fløjeren nu. Oh shit. So what are we? We are going to the... Så er vi nået til lufthavnen. Det er en meget lille lufthavn, så det burde ikke tage så lang tid lige at komme igennem. Så jeg tænker bare, at vi ses op i fløjeren. En lille flyver. Jeg har lige talt det til, der kan være sådan, jeg tror det er 35 i flyet her, som passagerer. Men det flyver det er stabilt i hvert fald. Nu er vi fremme i Edinburgh igen. Så er vi kommet frem. Jeg har lige købt en billet til Edinburgh. Det der tram. Jeg ved ikke, hvordan det skal siges. Nu vil jeg lige tjekke ind på hotellet. Det er et andet hotel, vi skal bo på i dag. Og så, ja, så det glæder mig lidt til at se. Og når vi så er kommet derind, så skal vi bare ud og se byen igen. Ud og se nogle af værdighederne. Jeg har tænkt lidt på det, der hed Edinburgh Dungeons. Det er så rimelig nøjere noget. Der var mange af jer, der havde skrevet, at jeg skulle prøve at tage over til det. Og så ved jeg, at de spiller ved sådan noget rugbykamp her i aften. Så det kunne være grineren. Eller ikke i aften, men her senere. Det kunne være grineren at tage ind og så lige på en pop og så kigge på, hvad de laver. Om de går amok til sådan noget. Det tror jeg rigtig meget, de gør. Men jeg synes bare, vi skal komme afsted over til hotellers. Det er spændende. Fuck, det er en stor seng, mand. Det er sgu da hele værelset. Skal vi ned i by? Vil I med? Det tror jeg nok, kom med. Okay, det her det er sikkert en sindssygt ligegyldig ting for jer. Men hvis man tager meget bus, det gør. Hvorfor gør de ikke det der i Danmark med at vende busstopstederne omvendt? Så får man ikke luft i hovedet. Så vi kan se, vinden kommer ikke herfra, og der har den spærret det for. Det er en ting, der altid irriterer mig, fordi de her bokse her i Danmark, busboksene her i Danmark, de har jo aldrig givet mening. Du står stadig og får sne og regn og tis i hovedet. Her er der jo ligesom, så er du lukket inden der. Man kan bare høre den der rugbykamp, der er derovre bare sådan, det ligger åbenbart lige her nede i stadionet. Og man kan bare høre sådan, folk der bare skriger, hold kæft, jeg tror der er mange mennesker derhenne. Hold da kæft. Hollywood, vi er kommet til. Hollywood. Okay. Skotland imod Wales.
jeg ved det ikke rigtigt. Der står for Scott, og så står der Wales. Jeg har ikke noget forstand på det. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker, men det er en vild nok sportsgren. Så kan man da snakke om nogen, der går op i sport. Det var godt nok en vild oplevelse. Og nu er jeg blevet halvfuld, fordi jeg drak en rigtig stærk øl. Nå, men jeg tror, vi skal videre ned, så vi kan finde det der dungeon eller sådan noget. Nej. Jeg skulle have haft dronemor med, og jeg har dronemor med, men jeg skulle have haft batteri på hende. Hold kæft, mand. Vi skulle have op i luften. Men den er helt død for strøm. Hvis det seriøst ligger lige ved siden af, hvor jeg gik i går, så skriger jeg. Det tror jeg muligvis, det gør. Jeg ved ikke, hvad det her er, men det virker da lidt nøjere. Det er Edinburgh Dungeon. Vi er lige blevet lukket ind i det rum, vi blev bedt om at sætte os ind i. Nu er vi bare lukket inden. Løg her. Extremis! Ja, det var sgu meget grineren. Det var overhovedet ikke lige det, jeg havde regnet med. Jeg havde misforstået to ting med hinanden, så det her, det var meget griner, men jeg kunne ikke rigtig filme så meget, fordi at det var sådan noget interaktivt, hvor man sådan var med i alt det hele og sådan noget, så det var grineren. Og klokken den er ved at være 7, så jeg skal finde noget at spise i hvert fald. Jeg er bare stået og cirkulerer med ild midt ude på gaden. Nej, der går to, der har pip. Jeg tror, pipen fremme. De går med pipen fremme. Så troede jeg lige, det var tidsmarten. Det er som om, at på hver, lige snart du krydser en ny vej, så er der en kirke eller et eller andet. Der er bare helt sådan en kæmpe bygning eller sådan noget. Så det er virkelig smukt der. Hello, camera guys. Hello. Hello, hello. It's me, tour guide number one here. Jeg ved ikke, hvad det her er, men jeg er bare sulten nu, så nu prøver jeg at gå herinde og se, hvad de har. Det smagte godt. Nå, nu er vi på train, som I kan se her. Vi er på vej ned til hotellet. Jeg kan ikke rigtig at gå, som det ligger lige hernede. Så ja, vi tager train. Jeg ved ikke, hvad det er. Letbanen. Jeg ved ikke, hvad det er. Det her. Et tog midt inde i byen. Smukt, ikke? Jeg tror, jeg vil stoppe for i dag. Så tror jeg, jeg vil hoppe i seng. Jeg skal lige hoppe i bad. Men ellers så vil jeg stoppe. Jeg vil lige prøve at smage den her. Jeg fandt der muligt mærke ned den der testkode der, som jeg tænkte, jeg ville lave en spørg Kasper video med. Så det gemmer jeg lige, og så laver jeg det en anden dag. Jeg håber, I nødt til at se med. Og så se med i morgen, hvor vi skal hjem igen. Vi rammer Danmark, så skal vi bare hjemad. Men det var hyggeligt nok. Vi har lige nogle timer i Edinburgh, så hvis I kan se de andre vlogs herfra, for min tur her til Skotland, så synes jeg, at I skal gå ind og se dem. Jeg er rimelig stolt af de dronebilleder, jeg fik lavet ude på, ude på Orkneyøen. Rimelig vild natur der. Rimelig vilde kløfter og sådan noget, der var der. Hvorfor? Hallo? Jeg tror lige, al strømmen gik. Nå, men tak fordi I så med. Og så
Husk at følge min Instagram, den kommer her. Der var den. Og så... Hvad fanden, jeg skal lige ud og se mig. Det er nok det fineste hotel toilet jeg nogensinde har haft, men nu er jeg hoppet ind i bad. Og se her. Farligt fint. Igen, vi ses i morgen. Husk at tjekke min Instagram. De smager faktisk sygt foran dem her. Hej hej. Hej.